Pænt goddag, og velkommen til... Og det er en to ord for det samme. Yes, i dag der spiller jeg lidt med Billy, og så spiller jeg lidt med Nufi. Og det var en rigtig dårlig dag i Fortnite. Så vi er virkelig, virkelig, virkelig dårlige. Altså, jeg døde off spawn så mange gange, og... Og kæmpe struggle. Altså, det... ja, det var helt vildt. Det var helt vildt. Så det der med, at jeg skulle få et win, det var lidt småsvært. Jeg ved ikke lige, hvad der gik galt. Ja, spillet, det havde os. Min shotgun skadede ingenting mange gange, og... I don't know. Uanset hvad, hyggede vi os alligevel, så I får nogle clips af det her. Yes. Shot går jo op på mig. Jeg føler lidt, du løg for mig. Nej, jeg går lige ved. Men jeg læser en herovre. Okay, hans... Kæmpe ding i mig med den der. Jeg ved... Hvor er han ved, når han bliver på tyk? En op. Skød af en mere. Han død. Det virker jo fint. Eller begge to. Man kan jo ikke lige se noget flere. Ej, han har den ene skjold. Nå, jeg ramte den ene del. Ja, altså, ja, altså med stinks. De stod i min stinks længe. Jeg ramte en for 80 her, men jeg har 10 HP. Hvor meget? Ja, vi nakker ham. Så der er nogen andre, der er third party her. En hold døde. Finish. Hvorfor? Nå, der er den anden. Okay. Men hvad? Lige der på den anden side, der er væk. Ah, super. Han skaldede mig meget. What? Han tilt, når han teleporter ind i bolden. Okay, det ser mærkeligt ud. Nice. Han slår bare ud. Det står bare pickaxe. Han... Han har... Ej, det er sådan... Det er sådan en ting. Ja, voldgrøb. Ja. Er han match til dig? Kommer der en super kasse. Han lå. Det var meget mærkeligt. Ups. Hvad er bålet? Hun er sniper bagfra os. Eller fra øst af. What? Okay, bare skynd mig gennem den væg, jeg lige har bygget lige der. Jeg håber lige på, at der kommer hun bagfra. Okay, far, også far. Ja, jeg kan ikke så meget gøre her. Ah, det er uheldigt. Den skulle du kan. Mhm. Ligesom dig. Nu synes jeg, du skal være rigtig sød. Okay. Lad i hvert fald prøve på det. Ja, det vil godt sige, jeg prøver. Den kommer også. Okay, fuck, hun laser mig bare lige med den der. Hun er lidt med den. Jeg skal lige reload den her lille hølle. Oh shit, du forsvandt der. Mhm. I just disappeared. Jeg bare gør sådan en. Sådan er hende der... Hende der... Ja, ja. Ingen okay. Blændingerne er hvid. Det er hende ikke... Okay. Okay. Oh. Det er selvfølgelig hullet. Ja, det... Ja. Det er faktisk ret træls. Åh, oh, hvor... Nej, jeg kan sætte guld! Nej, du kan vinde den ene, hvor er det? Jeg stikker den. Stick to the plan! Det er jo lige forsvindet, så for. Okay, da. Det skal jeg grabe i et skud! Okay. Jeg havde infantry rifle til at nærkamp. Det er lidt uheldigt. Det er ret uheldigt. Okay, han er ikke meget liv. Jeg skulle have ramt et skud. Du bliver snipet meget i dag. Jamen, det gør jeg altid, synes jeg. Der er et våben. Der er et våben. Du larmer. Skyld. You're low, but I don't have any mats. Fuck you. You did. Det er bimseskinnet! Haha! Ja, det er... Okay. Han er... Der kan man ikke. Der kan man ikke komme igen. Kom her! Jeg havde en legendary infantry og en bro en port mod en... Okay. Nå, jeg har ikke med mats. Ja. Og jeg var skudt fra... What the wrong menneske? Why are we dying so much? Han er low, ham. Han er 8 HP. Ja,
Ja, men jeg prøver bare lige at få sjov hen på den. Shit, jeg lægger. Han er nok. Han finder mig. Ja, that's why I think. Get it, get it, bøl. Han er hvid. Han er død. Cool. Oh, what? Ovenpå. Og der var den anden, okay. Jeg er ingen low hernede. Jeg er med 1 HP. Han er 20 HP over hernede. Ja. Så jeg er 1 shotgun skud tilbage nu. Det er lidt uheldigt. Det var ikke nok. Jeg synes, jeg hørte nogle glide. Der er nogle lige på. Det er sgu også. Jeg har ikke, hvad jeg skal gøre. Han er low. Han er død. Okay. Jeg har lige mistet rigtig mange skud. Det er lidt uheldigt. Der er det igen, jeg ikke lige rammer noget. Det er ramt et skud på ham. Jeg underser det her. Altså, det skulle lige ligne, at jeg blev snipet fra siden igen. Ja. Kæft, jeg viser mange skud der. Det er godt, du lige er vågen. Piu, piu, piu. Jeg har 2 launchpads, det er godt. I det. Wow, okay, hvor meget liv. Wow. Han gik mit attack. Wow, så ved man, at de ikke snakker særlig godt sammen. Ej, du helvede. Nu prøver lige at gøre sådan her. Jamen, jeg har ikke det skud. Jeg fik en! Nice. Jeg forsker, at jeg har fået med et airstrike. Au. Ja, der er jeg ret død. Okay. Er du ikke hed? Okay. Ja, nu. Bare lige at se på, at det ikke skete ligesom. Nå. Ej, det er godt, du lige kommunikerer den der. Det er super. På min kommunikationsstemme. Okay, han er bare sat trap på det, så. Han har mig. Men trap. Han har mange traps. Fuck, han har mange traps. Har du slet ikke spillet i dag? Lige kort. Ikke særlig meget. Har du spillet i dag? Ja, jeg spillede lige kort i dag. En time eller sådan noget. Ja, men... Nå, på den måde. Wow. Wow, klokken 212. Nej. Jeg har ikke spillet i dag, nej. Nej, du har ikke engang det, jeg tænkte. Nå, okay. det var slet ikke det, hvor jeg var. Det var fordi, at jeg spurgte, om du har spillet, så sagde du, ja, jeg har spillet kort. Ja, men... Nå, wow. Ja, jeg spillede lige kort. Ja, men... Wow... Okay, så du blev dobbelt tro. Ja, jeg er dobbelt tro. Jeg troede, at det var en ny dag. Klokken er lidt over 12. Jeg er en match til det her. Ja, men vi skulle også lige ud og have det der. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og... wow. Jeg gætter på, at der skulle stå fuck you cunt, men der stod bare hjerte you cunt. Nå, okay, så man kan ikke... Okay. Eller cunt. Man kan den sagde nemlig ikke noget, da jeg sendte det. Så tænkte jeg sådan, det er vel også fair nok, at du kan svine nogen til, hvis du alligevel køber dem en gave. Ja, han laver dem til hjerter. Så det er faktisk sødt skrevet. Og jeg hedder AK. Han er ovenover. Han ramte sig. Oh shit. Jeg er død. Nice. Power of Gaben. Ej, Gaben. Det hedder han. Man kan finde Notch. Det er Minecraft, er det ikke? Jo. Notch. Why are there no apples? Hvad fanden var det? En af mine kammerater, der er åbenbart i Sunny Beach. Nå, okay, fair nok. Som står nøgen på dansegulvet. Hyggeligt. Det er spændende. You got this, brother. Yes, shot. Ikke når den giver. Jo, 27 lige der, jo. Det er meget liv. Jamen, den er lort, den der pump der. Prøv, mm-hmm. Hvis den alligevel giver 27 på den der afstand, så kan man lige så godt bare have en SMG jo. Og ja, så det er spray. Så vil du ramme 2 gange, så har du givet hvad? 44?
Og to gange skyder den jo lige så hurtigt, som du når at skyde en gang med pumpen. Altså, du når at skyde mange flere gange. Jeg skal også skyde mange flere gange, ja. Så vil jeg hellere have noget, der er consistently bad, som man sådan... Altså, du ved, det er dårligt. For eksempel SMG'en, du ved, hvad den skader. Det er ikke meget, men du ved, hvad den skader. Ja, det er rigtig nok. Det vil man meget hellere have. Eller en domshotgun, så man ved, der skader 20 hver gang, eller sådan noget. Ja. Og så kan du være heldig og blive overrasket nogle gange, så giver den 50. Hov, hvad fanden skete der? Det vil jeg gerne. Men min forventning er, at den skader lort. Og så når den endelig skader godt, så er det fedt. Min ja, det er nok. Til pumpen er, at jeg skal give dem et skud, og så skal de dø. Eller to. Ja, to. Og nogle gange, så skal man give dem fem. Altså. Det er rigtigt. Hvad? Ja, man chok. Jeg har ikke set mig. Han kommer her ved mig nu. Hvad har du så? Oh, jeg havde. Okay. Ja, det kan endelig. Han som ikke kommer nu, tror jeg. Ja. Nice. Nemt. Ja, det fungerede da fint. Oh, fuck! Ja, der var to. Okay. Ja. Demi, han er... Demi er fucking low. Jeg kan match. Nice. Ja, sidste low. Det er du også, selvfølgelig. Men... Ja. Kom over dig, kom over dig! Jeg vil ikke ramme mit skud. Nice. Let's get it. Øj. Men det er der ikke. Og det er Demi'en der før. Altså, jeg skulle seriøst have fået den i headshot, fordi han stod helt... Han stod helt stille. Han bottede fuldstændig ud. Og så var han den mate. Så tænkte jeg, men så hardpikker han bare. Så kom hans mate bare og dingede mig i hovedet. Ja, jeg holdt i bund på ham der den anden. Da han stod ude i det åbne. Og en eller anden grund ramte ingen af de skud, der... Altså. Og jeg var langt væk, og jeg havde sigtekunden lige på ham, men... Og sådan noget at opfylde tre skud, som ikke nogen af dem er ramt, og så bygger han en væg. Det er også mærkeligt det der, ikke? Altså, første skud burde jo ramme. Ja. Og en her, eller hvor røg den af? Der. Hvor røg den af? Hvor er det? Der er en mere, ja. Ja, men de dropper jo ret meget nu, i forhold til hvad de gjorde i starten. Der var det, altså der var det lige så rare som en guldheavy, altså det var... Ja. Er der stadig rare? Det er de der chilipeber, dem ser man godt nok ikke mange af. Det ser man overhovedet ikke. Jeg tror det er en myte. Mærkeligt, at sådan lige går fra, altså... At det ikke bare får de her fem af det samme, men man lige får dem over til kund. Ja. Det er super underligt. Altså, jeg ved ikke, hvad forskel det egentlig skulle gøre. Nej. Der er jo ikke nogen forskel. Nej. Luffy! Hvad? Mjau! Hvad sker der? Mjau! Har du fået chili? Er der en mere? Ja, jeg tror den sidste. Jeg kan godt sige, at jeg lige gør en gætte kæde. Åh! Du er ikke her. Åh, jeg har ramt tre med den ene, ja. Åh! Ui! Jeg tog gange hovedet. What the fuck is going on, Nufi? De er helt OP. Jeg har ramt tre med den samme af de her. Og måske, der er en, der racer derovre. Jeg går. Eller måske ikke, jeg sad en oppe. Og nevermind. Det er måske du oppe nu. Jeg prøver lige at se, om han stikker hovedet op igen, så... Han skyder lidt mig. Han rammer ikke så godt i lys. Det gør han der. No mind, no mind. Jeg tager det tilbage. Jeg kommer over til dig igen nu. Ouch! Jeg har en sløb til dig. Og minis. Er det good for ham? Hvor han blev ramt? Nej, hvor er det to fælde hold her? Der er en lille mig, ja. Prøvede at trappe mig. Jeg hopper lige lidt for hurtigt, så lige lidt min floor. Kæmpe backstab. Hvad er så lort i dem der lige nu? Jeg er hoppet ned. Fader, jeg kommer nu. Den er så OK. Ja, men jeg kan sgu min shotgun nu. Du er det klart. Der er en der, den må lige tage. Nå, man, det her! Nå, kom igen. De der stinks, de var irriterende. Ej, det vildt. På nogle andre. På en zipline op. Der er en op syd og på en zipline. Har du set den nye gun, der, eller den nye sniper, der kom? Ja, jeg har godt læst om den. Den er 100% no-scope accuracy. Er det det? Ja. Ligesom en Scouty Go. Eller mere end en Scouty Go. Jeg forstår ikke helt, hvad de tænker, de får ud af det. Men de her 20 launchpads. En her blev knocked a fall, okay. Wow. Kontra alligevel. Jeg vil sige, at du er en af dem.
BTS. Nå, det var dem. Jamen, ikke nok, Tom Hau. Han har et HP der med. Han er mine. Han er der. Han er nok. Der knockede jeg næsten også mig selv med den for eksempel. Hvor er han? Det er ikke væggen. Og, hvor er han? Jeg skal tage rigtig uheldigt. Nice. Det er lidt uheldigt. Jeg kan flere koners, og så... ja. Det kunne du ikke rigtig gøre så meget. Du satte lidt dig selv ud af spillet der. Ja, lige lidt. Jeg har et bål. Du har de shockwaves der. Vent, tog du lige... Hvorfor tog du ikke den combat, der lå ud altså? Den lagde ikke mærke til. Så... Jeg havde ham den der 100... Den lå ikke lige mærke til, kan du? Er det ikke lag? Jo. Ja, jeg skulle også lige til. Jeg skulle bare se... wow. Jeg struggler nok i forvejen med det. Det er fandme ondt, det der. Ej, vi skal langt. Vi skulle nok have gemt et bål, faktisk. Når du er ind? Ikke sammen med, at han lander på mig, det. Hvem vil lægge der? Er nu værd? Ja, der er to. Ja, en. Han... Oh my gosh. Ja, det er vel. Super, så der er jo ikke rigtig noget våben hernede der. Der er en grå pistol der, og han har en shotgun over mig. Det bliver vi glade for. Ja, det bliver vi glade for. En grå pistol, der er ikke nogen våben nedeunder. Oh my god. Han er low. Okay, vi snakker en anden. Der er en mere. Jeg var sikker på dig. Jeg tror, jeg ramte ham ud i hovedet, eller ja, i hovedet, men... En der kan man skjold. En er dinget på skjold. En død, knocked. Ham der er dinget på skjold. Han er low, ja, han er low. Så han bare går ned på sin ven. Nice. Gotcha, bitch. Shit. Nej, han er ven. Lad os lige boxe til mig. Det var ikke så fint, som jeg havde. What? Han ramte kun headshots med den der. Hvorfor var han en held? Så er det, hvad der stod i chatten. Nej. Og en anden, der blev nok af sin egen airstrike. Og det er fandme dumt. Det er fandme uheldigt. Ja. Yep. Drumshot i. Okay, han rammer alle sammen. Oh my god. Der er en med 20 HP inde lige inden for en dør med mig. Han kommer fra first. Han når selvfølgelig våb. Ej, oh my god. Han er så dårlig. Hvorfor skulle han lige få det våb og ramme alle sammen skud? Den. Er han landet på infantry? Og der har en stor shotgun. Hvorfor får alle shotguns her for lortet våben? Det er da pisse irriterende. Det er simpelthen farve. Det er det hjælper. Shotgun! Der er ret meget. Oh shit, der er en mere. Der er en med der, okay. Hvad er den? Der. Hvad er du? Get pony. Kæmpe pony. My little pony. Pony. Kæmpe pony. Jeg har to minis til dig. Op, han er, kan komme ned til mig der, what? Nice. Ingen af mig, han kom derned. Jeg troede, han havde en mate, det var derfor, jeg ikke lige var der til at starte den. Jeg nå, tænkte, jeg ville stå ved ham. Er det shockwave, og så flintknocket ham, og en eller anden måde... Nej, så har han selvfølgelig effekten, det er derfor, han ikke døde for det. Stik? En ramte en del, han er meget lidt død. Han dør som en stik. Han launcher, han har 1 HP. Han har ramt 3. Han havde ikke 1 HP, kvinde. Okay, han er meget, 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 meget low. Og fuck ikke mig. Han er også low. Oh my god. Han er nok. Stop fucking lying. Lad hans midt komme over. Okay. Hvad ved du, mate? Hvad ved du, mate? Mads, det er ærgerlig af Mads. Hvorfor? Hvor var din sløb? Der er ja. 0 Mads. Ja, jeg har sgu brug for hjælp her. Han er for meget liv, ham der. Der er en masse. 25 i hovedet! Gul, hvordan? Ej, det er spillet en joke. Årh. Ja, det skal det. Today is not our day. Altså, der er altså langt derovre, hvor du penge kan. Ja, det er rigtig langt, faktisk.
Skal man lave sådan en lopskud? Han har ramt 30 skjold. Ja, det er lige helt rigtig mange skud, det er lidt heldigt. Ja. Finder jeg bare lidt våben. Ja, det er lige lukker af her. Ja. En er op. Ja, en er lukket. Ja, de begge to. Hvordan er han ikke død? Tak. Han er lukket. Det er heroppe. Men det er egentlig fint nok, jeg bliver bare her. Nice. Nice. Ui. Jeg er bag. Jeg er og stop med at holde nu. Det fungerede. Åh, jeg prøver lige en medkit her. Push. Jeg har du, jeg har ved et med. Ja. Så meget smart det der med at stoppe med at holde. Ja, det er faktisk godt kort. Der er ikke noget skjold, er der? No. Væh. Jeg har 2 kills, det er der carry i den her nu. Det er godt. I sidder over sydøst. Som altid. Mhm. Always Snoofy. Skal du begynde at rykke, så du klapper. Ja. Jeg er oppe på ham. Okay. Jeg tror jeg går ned igen, eller hvad med udfordringen? Okay. Det er der ingen grund til. Det var en combat der. Jeg har syg ham derovre. Det er stadig. Oh shit! Ja, jeg er sgu nok død her. Åh, oh, det er... Det er også. Mm. En der døde i stormen. Ja. Yeah. Få lidt forhold der, hvis det er. Bare vi kommer ud. Nice. Hvordan? Oh fuck. Han må snart være død. Bare hold dig liv. Oh nice. Det var intense det der nu, vi. Det må man sige. Hold da kæft, mand. Vi har det bare ikke nemt. Det, der skal være pres på lige til det sidste. Ja. Og det var det sidste spil, vi havde omtaget. Det er faktisk pænt effekt. Spillet det tænkte, vi skal lige slutte af på en god måde. Ja. Efter kæmpe struggle. Kæmpe struggle. Vi slog lige 1000 penge easy. Ja, ja, ja. Så var det jo ikke så easy. Var det ikke så easy med den 1000 penge der, var? Ej, jeg får lige sidste stage til 100 skinnet. Ikke er nogensinde kort til at bruge det, men kæmpe i det alligevel.